Vores drøm om at gøre en forskel startede med den her børnevitamin med mineraler. Vi er rigtig stolte over, at det lykkedes at skabe noget så unikt. Alle de aktive vitaminer og mineraler er sammensat ud fra den nyeste forskning. For eksempel så dækker den alle danske børns behov for D-vitamin. Både de børn, der skal have det fra oktober til april, og dem, der skal have det året rundt. Den opfylder det daglige behov for B12-vitamin. Det gælder også i tider, hvor vi spiser mindre kød, og også for dem, der måske slet ikke spiser kød. Den er uden jod. Fødevarestyrelsen fraråder jo børn, der indtager mejeriprodukter, at få jod i vitaminer. Langt de fleste danske børn, de får mejeriprodukter, så derfor så bør de ikke få jod i vitaminer. Og risikoen er, at for meget jod i barndommen ser ud til at kunne give stofskiftesygdom senere i livet. Duft og farve er naturligt fra jordbær. Der er ingen kunstige farvestoffer i. Den smager og den dufter herligt. Det er meget bevidst, at vi har valgt, at det skal være en tyggetablet. Det var simpelthen ikke muligt for os at tilsætte nok mineraler til vingummikonsistensen. Den er ikke særlig god forenlig med mineraler. Og vi vil så gerne forsyne jeres børn ikke kun med vitaminer, men også mineraler. Den nyeste forskning viser f.eks., at over halvdelen af danske børn ikke får nok jern med kosten. Det vil nok blive mere i tider, hvor vi spiser mindre kød, og den samme historie kan man fortælle om andre mineraler. Endelig så vil vi også gerne, at børn lærer at få et naturligt forhold til forskellige former for mad, hvad enten det hedder en vitaminpille, et stykke chokolade eller en grøntsag. Børnevitaminen her, den er selvfølgelig vegansk. Tak fordi vi må være med til at tage os af jeres dejlige unger.